Det samme reaktion vi observerer, når han stander. At du kan lægge ham frem til handen, i foran sitsen til handen. Præcis. Så når du rører på ham, så bliver du aktiv i sitsen. Og det er svårt at være aktiv i sitsen, mens hesten stander. Der. For den aktivitet i front din sits, du har her, det er den, vi skal have også, når du stander. Fordi sådan kunne du lægge ham frem til handen i front sitsen og svænklen. Og der er det svært at forklare, at hesten, som ikke rører på sig, jo endda har muskelaktivitet. Og derfor er selv det at stande af en aktiv. Det bliver tydeligt, når man stander i en levade, at det er aktivt, selvom hesten stander. Så i det tilfælde bare på 2 ben, men her er jo så på 4. Fint. Det, som får en sits til at se ud, som om den ikke rører på sig, er fordi den rører på sig præcis som hesten. Hvis man nu skulle mæte sitsen i forhold til marken, så ville man se, at der var ganske mye rørelse. Men når man mæter sitsen i forhold til ryggen, så er det, som ser ud som om, at sitsen er lungen, er, at den har samme aktivitet som hesteryggen. Endnu finere, at det er sitsens aktivitet, som bliver til hesteryggens aktivitet. Snygt. Ja. Så du får ham bygget op fremme foran din sits, fremme foran din skænkel, imellem skænklerne, imellem tyglerne, frem til handen. Så har vi hesten inde i en ramme. Og den ramme, den gør man mindre bagifrån. Mens man kan gøre den større, simpelt ved at gå frem med handen om morgenen. Så samler man hesten op bagifrån. Sagt på et anderledes sæt, jo mere skangbøjning og jo længere tygler, jo bedre er rytteren. Og det er derfor eftergiften er så vigtigt, at du kender, at han søger til handen selv i maks samling. Præcis, sådan. Så der overgang er simpelthen bare slappende over, så går hesten frem og ned helt af sig selv. Okay, lige til sits af en part. Prøv at samle ham op en gang til, og se hvor mye du kan holde ham kvar fremme til, mens du samler op på sits og skænkel og spøg. Om du har ret søgning til handen, præcis, så har du mest kold på bokbenene. Eller omvendt, om du har kold på bokbenene og rygsvunget, så ja, præcis, så får vi skat på stillet. Der kommer lige til studs igen over handen. Der hamler du lige på yder sitben.